і гольф. Площадка для гольфу. Так. Так, граємо в гольф. Та й таке. Та й таке. Ерлеса. Стильно. О, а там робот-пилосос прибирає ці кульки. М'ячки. Та й таке. Приїхав робот-пилосос. Позбирав Næsten synd ikke lov til at få en driver på den også. Philip? Ja? Har du ikke en gammel driver eller sådan noget? Jo. Det finder jeg. Ja. Det skal vi gøre mål. Ja, jeg tager lige bilen. Jeg kører lige med øl. Fælder! 740 meter! Julie. Yep. Stand still. Don't move your feet. Ej, igen. Hvis man prøver på at give en gas, så kan man ikke ramme. Easy. Ja, det Så er der ikke op. Du er allerede... Brækken er jo en stik. Det er jo lige sådan, hver femte skud, det er rigtig godt, resten det er rigtig dårligt. Det er man ikke ned i det hul der, Det var god den der. Kigger du overhovedet, Carsten? Han er heller ikke så gammel. Ja, jeg kigger kun på dig. Han er ikke så gammel, min ryggrad, den er stadigvæk lidt installeret. Du kan ikke ligge ned i det hul der. Det er ikke noget ordentligt. Kigger du? Så er jeg sgu 200 bolde ud, eller hvad? Ja, det er bare at tage nogle. Ja, det er prøvslet. Hvor mange prøvslag skal du have? Det er simpelthen sådan en dyr, ven. Hvorfor må han flere gange? Ja, sådan er det. Holy shit. Der skal du regne. Er du nummer 6? Jeg ved nok ikke for en jul. Nummer 1 og 2, der skal videre. Ja. Jeg tror faktisk 3. Det er mega godt, men der er ikke andre prøver. Kom igen, prøv igen. Det var bedre. Den kan vi få alle tre. Так. Близько. Ще чуть-чуть. Var det din, den her, Mark? Jeg tager den med bryst. Ну. Så mangler du bare jord. О, є. А ну.
Ух ти що, взагалі професіонал. А, майже. Ось так ми граємо тут. Забивай! Кажу, забивай давай. Опа, майже. Чуть мимо. Ага. Опа! Близько, але прийшло мимо. Так, Віка. Їх! Та нехай Віка зараз. Віка. І знов мимо. Так. Дай. Та. Цілься. О, Тамара попала. Тепер зараз ще я буду забувати. Цілься нормально. Ах ти ж. Є. Та-дам! Ага. Да. Да. И та-дам!